Hvorfor er tvivlen stærkere end tilliden? Hvorfor søger vi på alle ledere og kanter efter svar og efter lidenskab? Efter et rum, hvor vi kan komme til udtryk. Efter en eller anden forståelse og måske anerkendelse. Hvorfor er vi bange? Hvorfor går vi i baglås og frygter vores idéer? Frygter vi måske ikke er gode nok? Frygter at andre vil grine af os? Ikke tror på os? Tiden går, det ved vi alle. Og det kan til tider være skræmmende, når det hele går i cirkler. Når ingenting sker, og alt det der sker, er det samme igen og igen og igen i cirklen. Hvad gør man så? Man leder og søger i alle afkrog for at finde noget. Man træder ud af mængden, ud af flokken, søger ensomhed, for igen at komme tilbage med noget, som måske kan rykke noget i nogen. Vores eksistens. Og sammen kan vi måske løfte tanken og ideen, for måske at sætte stilheden i bevægelse og bryde igennem kasserne og cirklerne. At drømme om at være skuespiller. Ikke at have fået chancen eller muligheden for at bevæge sig, udfolde sig med hele sig selv, med tiltroen til sig selv. For nok alt muligt i poetiske vendinger og filosofiske abstraktioner. Men hvis vi ikke har os selv med, hele os selv, bliver vi bange for ikke at komme til udtryk med hele vores talent og virke. Alle kan ikke alt, men de som tror på at de kan og vil, kan nå langt, hvis det betyder noget for dem. Jeg ved at lysten er der. Den bevæger sig. Jeg ønsker at finde denne bevægelse, og med den bevæge vores publikum.